Jamen, det sidste del af spørgsmålet, det handlede jo om, om almen praksis. Det var en fin overgang til næste oplægsholder, fordi en anden del af frontlinjen, det er jo almen praksis. Praktiserende læge i Odder, tidligere formand for PLO, Bruno Melgaard, vil de næste cirka tre kvarter forklare, hvad den praktiserende læges rolle er. Han fortæller blandt andet om et par friske eksempler med to ældre damer, som han som praktiserende læge besøgte her for nylig, og hvor spørgsmålet om at kunne sige nej til genoplivning satte hans rolle som praktiserende læge i spil. Bruno, værsgo. Tak skal du have. Yes, det var dejligt. Jeg blev for, hvad må det er, over et år siden spurgt, om jeg ikke havde lyst til at komme sådan en lille temadag hernede i Kolding. Jeg tænkte, det var sådan en afdeling. Det synes jeg egentlig var faktisk interessant at komme ind på en afdeling, hvor man snakkede mest om behandling, og så snakkede med sådan en helt almindelig praktiserende læge som mig. På det tidspunkt var jeg så formand, og så tænkte jeg, så var jeg nærmest nødt til at sige ja. Så dengang jeg ikke var formand mere, så skrev jeg til Lisa, nej, nu behøver jeg jo ikke mere, og I behøver vel heller ikke mig, så du kan da godt komme alligevel. Så derfor står jeg alligevel til den her lille temadag, som jeg troede var på en lille afdelings, hvor man nu har et mødelokale med 40 mennesker. Så tak for det. Jeg synes jo stadigvæk, det er relevant. Jeg taler jo så nu ikke som formand for PLO, men som praktiserende læge for Odder, med 17 års erfaring i praksis, og derudover sådan lidt lægevagtserfaring. Og jeg synes jo egentlig, det var rigtig dejligt at høre den debat, der har været indtil nu, fordi vi startede jo egentlig ud med sådan lidt, synes jeg, lidt oplæg, siger fra Hans Henrik, siger, det er jo klart nok, og jeg kan også høre Mads Kok, han siger, som så vanligt Mads har fået nok, han siger, jamen reglerne, de er jo klare. Og nu kommer jeg jo så ud fra det der, jeg en gang man plejer at sige, det virkelige liv. Ja, det kan da godt være, at de er klare, hvis man sidder ind omkring et bord og har sådan en respirator kørende, og man så sidder der og tænker lidt. Nu kan jeg heldigvis høre ambulancen, han synes da heller ikke altid, det var så let, vel, når man står derude i det lille hjem, og man ikke har den der respirator kørende, mens man lige tager den der teambeslutning. Her står man egentlig og skal finde ud af, hvordan man handler. Det er den ene side af sagen, for den står jeg også i som vagtlæge, for jeg er jo en repræsentant for den største præhospitale enhed, trods alt, også der rykker ud bare hele tiden og så igen. Så, men jeg har kaldt mit oplæg en værdig afslutning på livet, den praktiserende læges rolle, for jeg synes, at den blev sådan lidt for tung. Og så sige, jamen det vi alle sammen taler om, og det er jo noget, jeg er udsat for til daglig, at mine patienter, når de kommer ind, og så siger de jo også, jamen de siger jo Bruno, at jeg skulle nok have gjort sådan og sådan. Så siger jeg, hvem er de? Ja, det er der naboen. Eller en søsteren, eller datteren. Og nogle gange bruger man jo også hinandens piller for lige at prøve dem af, for at se, om de virker. Det får man bare til at sige, at rigtig mange mennesker, de går og taler om, hvad de fejler. Og hvad man kan gøre ved det, og hvem der får gjort hvad, og måske man kunne gøre noget andet, for han har fået gjort det. Det er jo ikke sikkert, at han fejlede helt det samme, men man kunne da godt prøve. Men både op hos mig, i min praksis, og når jeg er ude hos patienterne, som siger, så bruger jeg jo også langt mest tid, heldigvis godt for det, af min tid på at tale om sygdom og behandling. Men det gør borgerne også, i modsætning til at tale om, hvad er det egentlig, jeg vil, hvis nu jeg bliver livstruende syg, og der måske ikke er så meget vej tilbage, eller hvad vil jeg med den sidste tid? Hvordan vil jeg have min sidste tid? Hvordan vil jeg have min afslutning på livet? Det taler vi ikke helt så meget om, fordi det synes vi ligesom, er det, det er lidt tungt. Så nu for ligesom at komme i gang og sådan være lidt moderne, så tænkte jeg, at nu skal jeg lige sige, jeg tror, jeg skal hjælpe. Så skal I alle sammen gå ind og tage jeres smartphone, som I har i lommen. Nu må I nemlig bruge jeres smartphone, også selvom I har sat den på lydløs. Det kan foregå på lydløs, det her. Så slår I Kahoot.it op. Ja, for det kan man godt. Det sker der ikke noget der. Nu skal jeg trykke på launch, bare. Den der. Okay, tak. Hvad? Er den korrekt? Der kommer den. I lige her den her lille, når I har fundet Kahoot på min ting, så skal I putte den her, så bliver I inviteret, og så putter I bare den her lille kode ind. Så har vi lige ganske kort tid til. Og fordi jeg tænkte jo egentlig, at jeg skulle have tiden til at gå, for jeg spurgte Lisa, tror du ikke, at jeg kan bruge 3 kvarter på at tale om ude i praksis? Men nu bliver I så alle sammen inviteret lidt, og jeg går ud fra de fleste her. Vi er jo vant til at arbejde hurtigt i det offentlige sundhedsvæsen, så jeg tænker, vi kan nok godt starte. Er det ikke sådan ved at være sådan nogenlunde lidt omkring? Så prøver vi at starte, og så sige en vigtig samtale. Her tænker jeg, den samtale med de ens nære pårørende om, hvad mine egne ønsker er. Hvor mange af jer har haft den? Bare et helt minut til at tænke jer om at svare.
og altså om jer selv. Jeg beklager underlægningsmusik, det var den, der var. Og så, jeg havde ikke evner til at finde noget, der var mere sådan passende til dagen. Jeg beklager, det var nok, jeg tænkte, vi er nok nødt til at have et minut, hvis vi alligevel er mange mennesker. Og vi vil gerne have de fleste med. Se, det går faktisk meget godt. Vi mangler kun over halvdelen. Der kom der ikke flere med. Det kan være, det går bedre næste gang. Men der var jo alligevel 102 herinde. Altså ud af de 140, der svarede, så er der alligevel 102, der har sagt, der har faktisk har haft den her samtale. Det synes jeg, tænker jeg, det er faktisk meget, meget godt. Så tager vi lige et spørgsmål mere sammen med Kliber. Det er jo så bare den, der siger, jamen har du også haft en vigtig samtale med dine forældre eller dine ældste pårørende, dem du sådan tænker der, måske kunne dem, der havde døden tættest inde på livet. Hvad skulle vi gerne gå? Ja, det går faktisk bedre den her gang. Jeg havde lidt IT-problemer i starten. Og der var en, der hed Pep. Jeg er lige lidt højere op. Det er jo ikke farligt. Det er jo ret anonymt, det her. Man kan godt putte navn i, men det behøver man sådan set ikke. Der er i hvert fald ikke nogen, der ser navnene. Og hvis vi er 330, så er det alligevel, der er alligevel mange her i forsamlingen, der ikke har smartphones nogle stunder. Det troede jeg ikke fandtes mere. Og der var jo også hvad kommer vi frem til? Det der tal, det kan jeg ikke se. Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan jeg sgu ikke. Nej, det var det, jeg troede, jeg kunne. Nå, der var vi nået op på omkring, altså det er lige omkring 100, fordi vi nåede op omkring 179, så nok 105, som har haft den samtale, men der er alligevel også 74, der ikke har haft den. Det kan man altså gå hjem og tænke over. Og så den sidste af dem, så skal I nok slippe for det her, det er, har du lavet et livstestamente? Det er for dig selv, du så. Ret simpelt at lave et livstestamente. Bare bruge sin nem idé. Svare på et hurtigt spørgsmål til et kus. Hvis man jo tænker, det er relevant. Og 29 og 162, det er jo formentlig, fordi de fleste af os, vi ikke finder det relevant. Fordi vi er udødelige. Eller hvad? Jeg kan vel bare, kan jeg ikke bare forlade siden. Og så havde vi den anden dernede. Eller også er det, fordi vi ikke tænker, det er det, vi skal lave. Der kan være mange gode forklaringer på, hvorfor vi ikke lavede det. Og jeg må da helt ærligt indrømme, jeg havde da ikke før jeg forberedte det her, var egentlig inden set, hvordan gjorde man det egentlig? Men der var det, jeg fandt ud af. Det var lige så nemt, det er så lille kryds. Så kører det. Så spørgsmålet mig bare, om jeg synes, det jeg svarede på egentlig, var det, der var relevant. Men det er jo så det, jeg vil nødt til at sige lidt mere om lidt senere. Der er nogle danske tal, nogle der kalder sig rådgivende sociologer, har i 2013 lavet en rundspørge blandt 1000 personer, og været ude og spørge sådan om lidt, at der har med det her at gøre. Og der er der 81% af de gengiver, at de ønsker liv så længe de er fysisk og psykisk velfungerende. 5% de vil bare leve længst muligt. Det var heldigvis ikke så mange. Det passer nok meget med, hvad vi tænker og tror, når vi taler med vores patienter.
Der er 83, der taler med familien om døden. Det var egentlig ret flot. 2% taler med deres egen læge om det. Det var det, jeg sagde. Det var ikke det, jeg brugte min tid på. 75% forventer hjælp fra egen læge ved livstruende sygdom, så der er faktisk mange, der gerne vil have hjælp fra mig. Det er jeg rigtig glad for at læse de tal. 69% de vil have hjælp fra hospitalet. Der er vi alligevel højere kører, end det kan man, det kan man godt forvente også sådan. 52% taler jeg til om døden. 39% gør det sjældent. Der er 6%, der har tænkt over, hvordan de skal begraves. Jeg havde en god kollega, det tror jeg godt, og det må være godt, det er sikkert på, at man må resistere. Det han sagde til sin kone, død efter lang tid sygdom. Det eneste, han ville være sikker på, det var, at den kiste, han blev lagt i, der var bolsestribet. Fordi da han blev gift, der blev han gift i bolsestribet ved sokker, og det var det eneste. Og for øvrigt, så resten, det var han sådan set ligeglad med, det må hun, måtte hans kone bestemme, som hun gerne ville have det. Men det var bare en beslutning at sige, at det var vigtigt nok at have tænkt over, hvad er det, man vil med det her. Nu vil jeg gå over i nogle eksempler, bare for at sådan hurtigt lede igennem, hvad er det, jeg står i, eller hvad vi står i som praktiserende læge ude i det virkelige liv, ude i frontlinjen. Og det er sådan lidt af forskellige sider af den her sag. Man kan sige, at de to store sider, det er jo det, der, det vi snakker meget om, det er genoplivning. Vil jeg genoplives? Skal der ske genoplivning? Hvis jeg, som jeg plejer at sige, hvis jeg falder om af død, skal jeg så have lov til at blive ved med at være død? Man kan også, vi kalder det også genoplivning. Så den anden side, det er det der med, hvor lang tid bliver vi ved at behandle? Og den står vi også mere og mere og mere i. Ikke kun inde på intensivafdelingen, men faktisk også ude i de små hjem, ude på landet, ude omkring året. Og her, det er sådan et eksempel, hvor man siger, der er man ikke sådan, der er man ikke tæt på døden, hvor man står i det. En af mine friskeste gamle damer, 87 år, kom rutinemæssigt en gang om året og fornyede sit kørekort. Så kom hun lige op til mig sådan en gang uden for nummer, hun plejede kun at komme til kørekort, fornyede, siger hun, Bruno, her om 3 uger, så har jeg tænkt mig, at jeg skal til Madeira med min familie, fordi de har aldrig været på Madeira, det har været mange gange, der er sådan nogle gode vandreture ned, så vil jeg egentlig gerne vise dem de der vandreture. Men Bruno, her det sidste stykke tid, der synes jeg, at jeg var sådan lidt usikker på benene. Og så tænkte jeg, at jeg har jo hørt om de der folk, der faldt ned, så det var måske ikke så godt, hvis jeg er lidt usikker på benene. Kunne du ikke lige kigge lidt på det, om det er klogt, jeg tager til mig det her? Og min gamle dame, der, hun vidste jo godt, at jeg plejer at sige, når man spørger, om man skal ud og rejse, når man er gammel og syg, så plejer jeg at sige, hellere falde i kamp, end at dø hjemme i sengen. Så derfor så tænkte hun, at jeg var nok den rette mand at spørge om det her. Det viste sig så ikke, at jeg var ikke bare den rette mand. Sådan set i bagspejlet, så var jeg ikke den rette mand. For jeg lavede alverdens undersøgelser, fordi den her gamle dame, hun plejer jo ikke at gå til lægen, hvis hun ikke fejlede noget. Og så var hun jo sådan lidt usikker. Så siger jeg, hun har jo nok haft en lille epilepsi. Så fik hende ind i det udredning, vi har, hvor efter det viste sig, at hun havde en tumor, hun havde glioblastom. Det var træls for hende. Hun blev også opereret, for det ville hun gerne, og man fjernede det også, og så går der jo lidt tid, og så får hun recidiv. Og der er det jo en gammel livskraftig dame, som siger, at jeg har hele livet, og sådan kendte jeg hende også, hun levede sit liv på at leve og have det godt. Og hvor hun så er hun inde på onkologisk afdeling, derfor hende og datteren lagt frem, at ja, vi kan jo godt give dig sådan en lidt halvkræs, det siger de ikke selvfølgelig, men en lidt kraftig strålebehandling. Det kan godt være, at det kan påvirke din tumor lidt. Der er også nogle bivirkninger af den. Hvad synes du og din datter egentlig, vi skal med det her? Hvad sker der så, når sådan en datter og kommer hjem? De kommer ind fra Universitetshospitalet i Aarhus, ligger tæt på. Så ringer de selvfølgelig og spørger, vil du ikke lige komme ud og tale med os om det her? Så tager jeg ud og taler, men så ringer jeg også ind på onkologisk afdeling. Hvad ved vi om strålebehandlingseffekt for 87-årige damer med den her sygdom? Ingenting. Vi ved bare, at det selvfølgelig får en masse bivirkninger. Og vi har nok den forventning, hun nok dør af det inden for alt for længe. Og hvor man siger, det er jo så egentlig mit grundlag for at tage den tale, snak med den patient, og sige, jamen, lige nu er hun egentlig meget godt kørende. Hun har nogle ting, der er faldet ud, fordi hun blev opereret, så det påvirker lidt sin synsfelt. Og der ender hun egentlig med, fra at gå fra den der tanke med at sige, jamen jeg må nok hellere tage det, for så har jeg gjort alt, hvad man kan, til at sige, nej, jeg tror egentlig nok, når alt kommer til alt, det er den her beslutning, der er den bedste for mig, som jeg har været. Og det gør hun så, hun dør så kort tid efter. Og det var kun de sidste få dage, hvor hun ikke kunne tage stilling til tingene selv, og på den måde tænker jeg, at det var en god afslutning. Men det kan da godt være, at hun har levet et halvt år længere, hvis hun har fået den strålebehandling. En anden af mine gæve gamle damer, som er lidt grumbrøget, præget af sin osteoporose og af sin kol, og hvordan er nu den her uafvendelig døende termin? Jeg kunne Hans Henrik spørge, hvornår er den der terminale kol? Hvor er den lige henne, ikke også? Fordi hvis man er 84 og har kol, ja, så er den der terminal på et eller andet tidspunkt. Ikke? Og det er jo også noget, vi står i, hvornår vi kan skrive ind til Sundhedsstyrelsen, man terminal, fordi så kan man få gratis medicin. Er hun terminal? Jeg vil egentlig ikke kalde hende en terminal, men hun sidder derude og kan nogle ting. Men det hun så siger, hun er jo i den faresituation, at hun kan risikere, også selvom hun falder død om, at så er der nogen, der ikke vil lade hende have lov at være det.
fordi hun sidder der i sit eget hjem og har brug for ret meget hjemmehjælp. Egentlig ikke på grund af sin kold, men på grund af sin dårlige gangfunktion, sin dårlige fysisk funktion. Men som jeg ser det, så kan hun sagtens overleve 2 år mere på den her måde. Når jeg møder hende, som jeg gjorde her for 14 dage siden, så kommer lige, så lugter lidt af røg. Det er også underligt, sådan en kold patient, så siger, ja Bruno, jeg er nødt til at tage mig en smøg engang imellem. Og hvor hun siger, men det gengæld ved den her gamle dame, det er jo, hun er glad for sit liv. Men hun siger jo, hvis jeg så falder død om, kunne jeg så ikke få lov til det? Og kunne hjemmehjælperen ikke så lade mig ligge? Så siger, det må vi jo prøve at se, om vi kan redde dig ud af. For det er en risikosituation, du sætter dig selv i. Så er en anden ældre dame, og man kan sige, jeg er jo ellers mand, men altså gamle damer har jeg nok af. Det er mere med det der med, nu når man er mandlig praktiserende læge, så er der ikke så mange fødsler mere, når man bliver over 50. Så er der ikke så mange, så går de sgu ind til en af ens kvindelige kolleger. Det er lidt ærgerligt, men de gamle damer, dem får jeg lov at beholde. Så må jeg så tænke over, hvem det er, man appellerer til. Denne her 91-årige velbevarede kvinde, hun er egentlig også kvik. Hun er sådan en, der følger med, og hun er sådan en, at man kan lige sådan, når man kommer på sygebesøg, eller hun kommer op til mig, så er det også sådan, at skal vi lige vende lidt til, hun er gammel venstre kvinde, så skal man lige vende, hvordan går det egentlig ind i Folketinget, og så hun tænker, når han har været organisation, så vil han nok også følge med i det. Så tager man lige sådan en lille snak om, så hun er jo kvik, så bliver hun sådan lidt syg, og så syg, at jeg tænker, ah, vi synes ikke, hun er reddet til at dø nu. Fik hende på sygehus og fandt ud af, at han er infiltrat, og så får hun jo også igen den der besked, sammen med familien, fordi vi har også svært ved at tage ansvaret og sige, hvem er det nu lige, der tager ansvaret? Hvad synes I egentlig? Skulle vi finde ud af, om det her det er et kraftinfiltrat, du har? Fordi det kunne man jo måske godt. Og hvor hun jo heldigvis er, som hun er, og hendes familie også er, som de er og passer til hende, de siger, det giver nok ikke så meget mening. Og det er så det, hun så lige selvfølgelig vender med mig, når hun kommer hjem. Var det klogt, Bruno, eller skulle jeg måske? Så siger jeg, tror egentlig, det er fint nok, du er afstået fra de scanninger, vi bruger dem på nogle andre. Og så taler vi lidt med dig om, hvordan du får mest muligt ud af dit liv, for det er jo ikke sikkert, det er noget, der tager dig af med livet lige med det samme. Og det er jo så noget af det, vi arbejder med. Så er der en af de rigtig svære, og den ligner jo næsten det, lægeambulancen også står i. Så bliver man tilkaldt til en 83-årig mand, som jeg ikke kender. Svær demens er det, jeg får at vide. Han kan ikke genkende sin familie. Han har været i behandling med en pneumoni, men nu kan han ikke tage sine tabletter. Han er stadigvæk højfebril 39,7 og respirationspåvirket. Hvad skal vi med ham? Det er sådan lidt den der at sige, der er det i hvert fald, og det får mig også til endnu, som der også er blevet sagt her, meget om kommunikation. Det her drejer sig meget om, at vi taler om de her ting, og at vi tager det op med vores pårørende, og kommunikerer det de steder, hvor man er, fordi giver det her nogen mening? Men sige, når man står som praktiserende læge og er på lægevagten, og også hos sine egne patienter, jamen det letteste i verden, det er der bare at ringe efter en ambulance og få dem kørt ind på sygehus, så ser vi, hvad der sker. Men det er nok ikke det bedste her i verden, og det er nok ikke det, man sådan som læge også sådan synes, man har det sådan etisk bedst med sig selv. Den er bare svær, men der må man så bare tage sig den tid og sige, så er man nødt til at snakke, have fat i nogle pårørende. Det gjorde jeg også i den her situation. Familien, de vil have maksimal behandling, og hvad er det så? Så tog jeg den der snak, og så er de jo også ude med den der med at sige, hvor hænger skulderen hen? Fordi de vil da i hvert fald ikke være skyld i noget. Og så siger jeg, men prøv at høre, sådan og sådan, og som det jeg forstår, og det jeg kan læse, og det jeg kan forstå, er den personale, der var der den dag, som heldigvis ikke var en vikar, så faktisk var en, der kendte ham, siger, tror jeg så egentlig? Og så når man så har snakken, så ender de jo egentlig også med at sige, at det kunne egentlig godt være, at vi skal prøve at lade ham være hjemme, og sige, at det her, det er nok ved at være slut. 100, det er et flot tal. Iskemisk hjertesygdom, tunghør, aldersprede, udskrevet efter at fjerne blodprop og benen. Det er jo klart, hvis man har sådan en, siger, det kan vi da ordne, lad os ordne det. Så kommer man hjem igen. Hvad skal man så? Skulle man så snakke med ham, der sker noget andet om med ham? Og det er vel det, vi skal gøre, men det er bare lige, hvordan gør vi det, og hvad er vores viden om det? Og som det også blev sagt tidligere, jamen, vores viden om dem, der er svært ældre, og det er der vel mange her i sundhedsvæsenet af os, der godt kan regne ud. Har vi tal for det, og vi bliver også lidt bekymret for at sige, tør vi tage beslutningerne? Jeg håber, at de her 5 eksempler, de viser sig, at jamen, man skal jo tage beslutningerne. Man er nødt til at gå ind i de her diskussioner. Fordi det synes jeg egentlig, lige så meget som at man har et krav om at blive henvist til en kræftpakke, hvis det er nødvendigt, så har man også et krav om, at vi i sundhedsvæsenet tager os af de diskussioner om den sidste del af livet. Så er vi gode nok til at rådgive vores patienter om fortsat behandling? Genoplivning ved hjertestop? Jeg tror ikke, vi er gode nok. Jeg tror, vi gør det meget bedre. Og det er nok ikke, vi plejer at sige, så plejer jeg at sige, når jeg er PLO-formand, var det, så skal bare have nogle flere ressourcer til almen praksis, så skal det nok gå.
Jeg tror ikke kun det her det spørgsmål. Jeg er ked af at sige, men det er når man tager sin pilotbriller af. Så det er ikke kun et spørgsmål om ressourcer, det er også et spørgsmål om, at vi tænker os om, og vi planlægger, og vi bruger de ting, vi får, og vi tør tale om det. Er reglerne i orden? Der hørte vi, at jeg hørte dig heldigvis sige, at nordmændene var klogere, eller de var mere skarpe til at line det op, så det var til at forstå. Fordi hvis jeg læser og læser og læser de der vejledninger, der er, jamen, så tænker jeg også, så er det jo egentlig også ok. Men jeg ved bare rigtig mange af mine kollegaer, jeg ved rigtig mange, ret meget personale ude i kommunerne, ude på plejehjemmet, de har godt nok svært ved at synke den her, og sige, hvad er det egentlig, man gør? Fordi noget af det, kommunernes plejehjem helst ikke vil, det er selvfølgelig at have hjemmeslægen på nakken, eller have gjort et eller andet, der er forkert, og så skyder de den over til den praktiserende læge, så får man lige sådan en korrespondance. Bruno, vil du ikke lige tage stilling til, om der skal være genoplevelse på denne patient? Og sige, ja, men i den aktuelle situation kan jeg også skrive tilbage. Der vurderer jeg ikke. Og først kom lejlighed ved at prøve at tage diskussionen med patienten. Og så, der er bare rigtig mange regler. Jeg tænker, at reglerne kan godt skærpes. De kan godt gøres klarere. De kan godt gøres mere håndterbare. Det tror jeg, det skal arbejdes med. Og så tænker jeg, at den, vi skal også gå hjem med at sige, hvor mange afslutter livet med et uværdigt forsøg på genoplivning eller bare en uværdig indlæggelse. Det tror jeg, det sker ret tit. Og jeg vil jo pege, så når man skriver, jeg siger det, så peger jeg meget på mig selv som praktiserende læger, også som praktiserende læger, fordi der er vi da medskyldige. Vi kan selvfølgelig sige ressourcer og travlhed og alt muligt andet, som vi altid gør, fordi vi har travlt med kræftpakkerne. Men vi er nok også nødt til sådan at sige, at måske vi skal også have det ind i vores mindset og sige, at det er også noget af det, vi skal tage på os og turde tage på os. Og så er det, hvad er det, vi skal forholde os til? Selvbestemmelsesret. Jeg vil ikke genopleves. Nej, men hvis nu du ligger der død, så er der nogle andre, der tager beslutningen, med mindre at man kan sige, at de ved, at det er sådan, det skal være. Og det er jo den, vi står i, vi skal hjælpe folk med. Så er det der med de habile og inhabile. Hvis det er genoplivning, så tænker jeg, så bliver det jo stadigvæk sådan en beslutning, man skal vide noget om på forhånd. Så er det livstestamente. Hvis vi taler genoplivning, så er det jo, som jeg siger, det er ikke så meget bevendt at lave livstestamente. Men spørgsmålet er jo, om det er sådan noget, man siger, kunne man gøre det mere bevendt? Når folk begynder at lave armbånd og skrive på brystet og lægge breve på toilet eller på natbordet, så er det måske, fordi man siger, jamen, er der noget andet, man mangler? Så er det en handlepligt. Hvis jeg ser en, der falder død om, så skal jeg da genopleve ham, mindre jeg ved bedre. Så er det en lægelig beslutning. Jeg er jo egentlig enig med det der med, at det skal være den lægelige beslutning. Det er ikke fordi jeg er læge, men det er egentlig fordi jeg tænker, det er også vigtigt nok at sige, at det skal være lægen, der samler. Man kan ikke sende det til afstemning det her, men man kan godt, der hvor man har muligheden, få nogle inputs til det, så man egentlig tænker, man tager en meget bedre beslutning. Og så endelig så er der jo SST 2014, som gælder for os ude i primærsektoren. Hvad er det nu lige man gør? Når centralt er den behandlingsansvarlige læge, det har vi udpeget. Jamen, som alt andet, så er jo det, vi lever af, at tage ansvar. Så behandlingsansvarlig læge, det er jeg egentlig glad og stolt for, det er jeg, når det er uden for sygehuset i stor udstrækning. Der er selvfølgelig nogle teams, nogle palliative teams, nogle geriatriske teams, som de også skriver meget, så skal man også huske at få ud af, hvem er det, der har ansvar. Så grundlaget, det er jo principielt i orden. Vi har også den fordel, at vi langt hen ad vejen, specielt når vi taler om de her patientgrupper, der er sådan, hvor, fordi det, vi er jo ikke i tvivl, hvis det er de fleste af os her i salen, der bare lige falder om, jamen, så skal man selvfølgelig gøre noget. Så det er jo ikke her problemet er. Men der, hvor vi taler om vores ældre medborgere, de er ret stabile ofte, og de er både stabile i det, hvor de bor, og de er også ofte stabile i, hvilken læge de har. Så kontinuitet og kendskab er egentlig i orden, hvis vi i øvrigt tager os af det. Og så den sidste ting, der er rigtig vigtigt, det er godt samarbejde med hjemmesygeplejersken. Så vil jeg ikke gennemgå det her. Det er jo noget, der er taget sådan lidt sakse lidt fra SST 2014. At det der, man siger, jamen, den umiddelbare lægelige vurdering, så kan man sige, at det gør vi ikke det her. Men det kræver lidt et kendskab til, hvad er det, vi har med at gøre. Der kan også være forudgående at tage en beslutning om det. Der er nogen, der konstaterer, at ham her, han er død. Så er det der med det aktuelle. Og det aktuelle er jo sådan set godt nok, fordi vi kan jo, hvad der forestiller os, er, og det har jeg da også set. At i min tid som praktiserende læger, der er også noget, der trods alt har ændret sig væsentligt over tid, hvor man siger, det kan godt være, at man vil lave en anden beslutning, eller i hvert fald, det vil tage drøftelsen med patienten igen på et andet tidspunkt. Så den der med livstestamentet, det står også nævnt i Sundhedsstyrelsens vejledning, men den er bare ikke helt så god der, altså i forhold til genoplivning, for det er jo ikke lige præcis det, man tager stilling til, men det er selvfølgelig, man tager stilling til, at man, hvis man er uafvendeligt døende, så vil man ikke have en livsforlængende behandling. Så er det, at Sundhedsstyrelsen, de skriver faktisk utrykkeligt i den her vejledning, de vil ikke have, at vi sådan går rutinemæssigt rundt og tager stilling til, om folk skal genopleves.
Og der er jeg jo advokeret for lige det modsatte. Jeg tænker, at dem, der er på plejehjemmene, som det jeg ser i min kommune, jeg tror ikke, den er ret meget anderledes end andre kommuner, de er meget syge. Og der på indsigt, de siger, at der er flere organsystemer, der står af. Hos os, der siger vi bare, at man bliver sådan dårligere og dårligere. Man er vel nærmest skidt. Det er ikke helt sikkert, vi tager selvfølgelig en gang med en blodprøve, men vi kommer også nogle gange dertil, hvor vi holder op med at tage blodprøver, fordi hvis ikke vi vil noget med dem, så skal vi måske lade være. Så der tænker jeg egentlig, at vi måske, man kan godt kalde det rutine, hvis det lyder så ubehageligt, for det lyder som at sige, nu skal vi lige have krydset den af. Det synes jeg ikke, man skal. Men jeg tror, man skal putte det ind i noget af det, når man tager på sig, at man, og dermed lidt rutine ved at sige, det er faktisk noget, man skal have taget stilling til hos alle de her borgere, der bor på plejehjem, eller i ældreboliger, eller har massiv hjemmepleje. Fordi det er jo dem, der er udsatte, og derfor er det også vigtigt at vide, hvad de i hvert fald selv tænker, og vi også får taget en vurdering af, hvad vi tænker. Livstestamentet kan indgå. Man har en selvbestemmelsesret, det har man specielt der ved behandlingen, ikke? Og så er det også, hvis man har taget en beslutning som om en forudsigelig situation, hvis det går med sådan og sådan, det kunne jeg for eksempel med en med en ALS, som er hjemme og sige, hvis det går med sådan og sådan, så vil jeg ikke det, så skal det respekteres, fordi der er det taget om den aktuelle sygdom og den aktuelle lidelse. Så vil jeg sige, for nu kan jeg godt lyde lidt negativt i forhold til reglerne, så vil jeg egentlig også tillade mig at sige, hvis man udviser sund fornuft, så tror jeg, at en værdig afslutning på livet den er mulig nu, med de regler, vi har. Hvis vi bare gør det, og vi ikke hele tiden... Vi passer jo selvfølgelig på os selv. Vi skal ikke hen i patientombuddet, så det er faktisk ikke det, jeg står og tænker rigtig meget over, når jeg står ude i de her situationer. Det tænker jeg overhovedet ikke over. Jeg tænker faktisk rigtig meget på, hvordan sikrer jeg mig, at det her det bliver den rigtige beslutning for den her patient. Og så... kan det selvfølgelig, men jeg ved godt, at der bliver tænkt meget, og det skal det selvfølgelig også, når man har nogle kommunale folk, der sidder og siger, at vi skal sikre vores personale, de gør det rigtige. Derfor er vi selvfølgelig også nødt til at sikre os, at reglerne er i orden. Men jeg tænker, som det er nu, så kan vi egentlig godt give folk en værdig afslutning på livet, men det kræver også, at vi tænker rigtig meget over det. Hvad skal der til? Klare regler? Jeg synes, SST 2014, det har vi tilbage i min tid også bedt Sundhedsstyrelsen om, så nu tænker jeg, at den kommer snart, om det, vi kalder den pixie-udgave, den hurtige udgave. Det kunne jeg lidt at lade det der med Norge og sige, hvad er det, man skal huske i den her situation? Det vil gøre det lettere for både os og vores samarbejdspartnere ude i plejehjemmene. Og så tænker jeg også en afklaring i forhold til livstestamentet. Kunne man forestille sig, at man kunne gøre det bedre? Kunne man forestille sig, at det var en rubrik, så det var også noget, man tager sig af? Når det er så let at lave et livstestament, jeg synes egentlig, lige før jeg vil sige forbavsende let, for det er der på en eller anden måde en relativt stor beslutning, også man tager med et livstestament, men det er alligevel bare lige at finde det nemme i det frem, ligesom når man er inde på bankkontoen, og så sætter man krydser ud igen, så ligger det der. Så er det måske noget, vi skal overveje at sige, kan det i virkeligheden også bruges anderledes? For jeg synes jo egentlig, al den samtale, man kan have med sine patienter, sådan, den der meget mere værdig og meget mere anvendelig, men livstestamentet kunne være et godt sted at arkivere den slags. Så er det noget, der havde en vigtig samtale, som jeg spurgte jer om i starten, hvor jeg jo, der var heldigvis mange herinde, der havde haft den om jer selv, men også tilsvarende mange, der ikke har haft den om jeres nærmeste ældre og pårørende. Og det er jo nok noget af det, der også skal understøtte. Det er ikke kun regler, det her det drejer sig om. Det her drejer sig om kommunikation. Der er der noget, der er bagt på bane, kommer fra det store land, US. Conversation Project, som Dansk Selskab for Patientsikkerhed, de har taget på sig, og hvor Danske Regioner, Kommunernes Landsforening, DSR og PLO også har været inde og sige, det vil vi egentlig godt pakke op om, og sige, hvordan får vi det her udbredt. Det går egentlig ud på at gå ud og sige, hvordan får vi helt almindelige mennesker her rundt i samfundet til at tale om den sidste tid. Hvad er det egentlig, du gerne vil? Hvad er det egentlig, man tænker om den her situation? Fordi, som jeg så har skrevet sidst, så siger, det er jo ikke noget, der skal overstås. Det er jo noget, man skal huske at gøre en gang imellem. Man gør det nok også, og jeg tænker, i min familie, der vil nok ofte gøre det, når der har været en, der er død. Som ligesom siger, okay, det er sådan efter begravelseskaffen, eller sådan, så siger, så får man lige sådan tankerne op i sit hoved, og siger, måske er det noget, men det er jo ikke noget, der skal overstås. Det er nok noget, man skal blive ved med, så længe vi lever. Så skal der også lidt tid og organisation. Det var det der gamle PLO-mand, der kom op i mig. Der er sgu nok nogle ressourcer til her. Jeg tænker, det er der noget oplagt, altså når man har sundhedssamtaler, som man har med ældre medborgere ude i kommunerne. Det er vigtigt, at vi også sikrer, at det er muligt, og vi kan have det i vores repertoire som egen læge, for jeg tror, som jeg sagde, vi er der, og vi er kontinueret i den tid, hvor jeg tænker, det virkelig gælder, og hvor det er, at man kan tage det med, og hvor det giver mening. Vi har noget, der hedder opsøgende ældreopsøg. Hvis man læser vores vejledning om det,
så indgår det naturligvis ikke, for det her det handler om handlinger og gulvtæpper og alt muligt andet, man kan falde i. Men der bør man selvfølgelig også have det med at sige, jamen, hvad, er det noget, man har overvejet, er det noget, vi skal snakke om? Jeg tror egentlig, vi har manpower og tiden, men mit spørgsmål om, som så meget andet, vi skal bruge den rigtigt, og så er det selvfølgelig også spørgsmål at sige, hvordan er det, vi sikrer, at det er det her, der bliver fokus på, for vi kan hjælpe på mange ting ved at fokusere på det. Og så både i hjemmeplejen og hos os, så kan det også godt være, at det er noget, vi skal have på vores efteruddannelsesprogram og sige, hvordan er det lige, vi gør det? Vi taler hele tiden om en kondition. Jeg synes ikke, jeg har hørt andet, siden jeg blev læge, og specielt efter, når man er gået i praksis. Men hele tiden siger vi, at vi er dårlige til at kommunikere. Jeg tror ikke, vi er dårlige til det. Men lige præcis den her, den kan måske være, der kan være nogen af os, der kan synes, den er svær. Og derfor er det selvfølgelig vigtigt, at vi tager det med for at sige, at det giver et godt tilbud, så man bliver bedre til det. Og så det sidste, det er jo sådan, og det slutter dagen jo så også med, nu ved jeg jo ikke, hvordan Jacob Birkler har udtrykt det, men jeg vil sige, ja, jeg vil måske hellere have den vigtige samtale på plejehjemmet, at det stod, det når jeg kom ind for døren, så stod sådan et kæmpe stort skilt i rødt, og så stod det, husk den vigtige samtale. Og så hjertestarteren, jeg kunne for min skyld hænge nede på Falkstationen, som det hed i gamle dage, og så sige, at fordi jeg tror egentlig ikke det der, men der er bare ikke nogen, der tør her i samfundet sige, ja, selvfølgelig skal vi hjertestarter og plejehjemmene. Jeg tror simpelthen, det, hvis man gjorde det op, som siger, jeg mener simpelthen der, at de er totalt fejlplaceret. Det var vist det, jeg havde i dag. Og så ved jeg ikke, om Anders, han har altid drillet mig over i Domus Medica, så jeg var noget spændt, da han var her i dag. Tak for det. Rune. Jamen, jeg savner også dig, Bruno. vi har allerede et spørgsmål dernede. Det er rigtig godt. Vi har vores bagkant, det er 10 minutter. Så gør jeres spørgsmål og kommentarer så korte og skarpe som muligt. Tak. Spændende, Pernille Havre og Aalborg. Jeg synes, at det er super godt, at man sætter fokus på samtalerne. Samtalerne hos praksis, i praksis, ude i afdelingerne, på plejehjemmene, med familien, lidt ligesom organdonation. Vi vil opfordre til, at familien ikke pludselig skal til at tage stilling og sådan noget. Men mindst lige så vigtigt er det altså, at man får det journaliseret. At man på en eller anden måde får formidlet, sådan at de rigtige mennesker ved, hvad det er for en beslutning, der så er truffet. Det er altså ikke nok at snakke om det. Fordi den der hjemmehjælper, der kommer ud som vikar til fru Jensen der på 87, som har tydeligt tilkendegivet, at hun ikke vil genopleves, hun risikerer altså at fare over hende, hvis ikke det er gjort meget tydeligt opmærksom på. Jeg er meget enig. Det er også derfor, du hørte mig sige rigtig meget, at det her det drejer sig om vores samarbejdspartner også. Jeg nævnte ikke ordet dokumentation, fordi jeg kan nogle gange få kvalme over at sige det. Fordi at jeg tænker, det ligger også lidt op af det med reglerne. Fordi hvis vi læser den her vejledning om dokumentation, om det her fra Sundhedsstyrelsen og dokumentationen, så er den altså tungt beskrevet. Det ligger ikke ret godt for praktiserende læger som mig. Så når vi skal have bedt dem, der sidder her fra Sundhedsstyrelsen, som jeg ikke lige ved, hvor sidder, til at få, så skal de også kigge på det, hvordan får vi gjort det her sådan brugbart, operationelt. Det skal jo ikke være, fordi det bliver simpelt, og det er bare sådan et afkodningssystem. Det er ikke det, vi efterspørger. Men det skal egentlig være sådan tilpas forståeligt. For både almindelige praktiserende læger, almindelige socioassistenter, hjemmehjælpere. Ja, er der et spørgsmål nede bagerst fra salen? Jeg hedder Hugo Gårdbo, jeg kommer fra Dansk Selskab for Patientsikkerhed. Men indtil for nylig, så var jeg leden overlæge på akutafdelingen heroppe i Horsens. Og jeg kender jo det der, når de kom ud fra plejehjemmet i Odder, hvor plejehjemsassistenten eller hende der nu er vikar den der aften, hun gjorde bare det, hun lige, da den gamle kone hun begyndte at hive efter vejret, så ringede hun til lægevagten, som heller ikke kendte Oda, og så sendte hun hende ind til mig, og så skulle vi så finde ud af, om vi synes hun skulle genopleve. Så, og det er jo en af de problemstillinger, som du også har berørt, Bruno. Tak for et glimrende oplevelse, og tak for støtte til Dansk Conversation Project. Vi vil se, om vi kan finde nogen, der vil være med til at betale. Og det tror jeg som nok. Det er jo ret spændende at se din afstemning. Nu glæder jeg mig til at se resultaterne sådan rigtigt. Men der var faktisk, i hvert fald over en tredjedel herinde, som ikke har talt med deres nærmeste pårørende om, hvordan de egentlig gerne vil have det, hvis de nu skulle gå hen og blive sådan alvorligt syge og måske endda dø. Og det er jo en meget bevidst forsamling, vi er i. Så hvis vi kigger ud over landskabet, så er der rigtig, rigtig mange, som,
som kunne trænge til sådan en snak, hvis vi kan få det lavet til en god idé. Så det var egentlig måske mest en kommentar. Jamen, nu er jeg heldigvis blevet konsulent i Horsens efter Ove, han rejste, så nu går det meget bedre dernede. Ja, Lisa, vi har et spørgsmål hernede fra. Vi rækker op. Ja, hernede. Pernille Bæklund fra Frederiksberg Kommune. Det, der bare kom til, jeg kom til at tænke på, da du havde de her cases med ham den 83-årige, som du vælger ikke at blive indlagt, fordi han på grund af grunden nok kunne få noget IV-antibiotika. Og det er også en tanke, vi skal have med, fordi vi som kommuner begynder at løse nogle flere komplicerede opgaver ude i hjemmene. Det vil sige, at vi er også begyndt at give IV-medicin. Vi er også begyndt at have P-dialyse i hjemmene osv. osv. Så det er også nogle opgaver, vi begynder at løse, der igen siger, hvor er det, behandling er henne. Det vil sige, at der er flere og flere, der ikke skal genindlægges. Det er faktisk vores vigtigste opgave som kommune. Det er at kigge på, at vi ikke har de her indlæggelser. Så jeg tror også, man skal have den med ned ind i tanken om, hvad er det, man netop har fået skrevet ned omkring, hvorvidt er det, man skal gå hen til livsforlængende behandling. Fordi noget af det foregår også i kommunal regi. Og det giver bare nogle etiske problemstillinger, som vi oplever. Hvad er det for nogle problemstillinger? Jamen det er, at vi er blevet dygtigere. Altså det er det her med, hvornår er nok nok. Fordi vi får flere og flere muligheder for at behandle flere steder. Og det er et at sige, jamen borgeren skal ikke rykkes fra sit hjem. Han bliver mere og mere forvirret, så han får ikke sin behandling nu nok nok. Men nu kan vi have behandling i eget hjem. Så hvornår er nok nok, når vi også rent faktisk kan varetage det i eget hjem? Men jeg forstår udmærket den situation, du sidder i. Men det understreger jo bare det, jeg egentlig startede ud med at sige, at det, man, vi taler rigtig meget om, det er sygdom og behandling, og lad os bare behandle noget mere, fordi så synes vi aldrig, vi har gjort noget forkert. Og jeg har enormt tit stået i den sådan fredag eftermiddag, hvor jeg også tænker, nu hvor jeg har et par sygebesøg på vej hjem, og jeg tænker, at jeg vil også gerne snart hjem, for det er jo fredag, ikke? Og så havner man i sådan en situation, hvor man godt kan se, det allerledes, det er bare at sende ham ind på akuthospitalet i Horsens, så ordner Ove det. Men hvor man så siger, men det er jo der, hvor man skal sætte sig ned og sige, er det her i orden? Ikke? For det gælder jo ikke bare om, at vi skal højne vores gennemsnitsalder eller gennemsnitslevetid i egen seng. Det er jo ikke det, det gælder om. Det gælder, det så vi jo så faktisk også fra den der undersøgelse, 2013, det var jo ikke ret mange procent, der bare ville leve længst muligt. Og det tror jeg egentlig, det kan man godt få. Det er ikke svært at forholde sig til, at det er det andet, man vil. Men Bruno, skal det så være op til den enkelte praktiserende læge at tage den samtale, eller tage beslutning om at tage den samtale? Jamen, det kan jo ikke være anderledes. Altså, det er jo ikke, altså, man kan jo ikke du kender os jo godt nok til, man kan ikke bare lave en lov over os, og så gør I det. Fordi det er jo ikke det, men det er jo et spørgsmål at sige, at vi er nødt til at skal have det lagt ind i at sige, vores samarbejde med kommunen og med patienterne. Og så er jo derfor, jeg reklamerede for OU's projekt dernede af Dansk Patientsikkerhedsprojekt, for at sige, jeg synes faktisk på den måde, det her er et glimrende projekt, for det er jo for at få folk til at tale om det. Vi kan rigtig godt lide at tale om kræft. Ikke? Og det taler alle om, og når der er de der kræftuger og sådan noget, så vælger de ned til meget snart om kræft, så kunne vi lave sådan en uge, der hedder en vigtig samtale uge, så kunne det godt være, at vi skulle også få folk til at tale om det, fordi når vi her ikke har talt både om os selv og de andre i vores familie, jamen så er der jo rigtig, rigtig mange, der ikke gør det, og så har det nok en væsentlig ting at få fat i. Hvorfor har læger måske lidt svært ved at snakke om det? Jamen jeg tror, det er sådan, vi vil nok bare undskylde os med at sige, jamen det er ligesom, vi har jo så meget andet. Vi har altid travlt. Men jeg er helt sikker på, at vi gør det også. Anita, hun kan sikkert kan stemme i med at sige, at det gør hun også ved de der ældre patienter, hvor hun kan se, at det går den vej, og hvor man heldigvis får taget den på det rette tidspunkt, hvor man synes, det passer ind i det. Men det er jo ikke lige den der dag, hvor hun har bestilt en almindelig akuttid op ved mig til et eller andet, jeg lige skal kigge på. Det er jo ikke der, jeg tager den. Men det kan typisk være på det der sygebesøg, eller på et eller andet andet. Og det er meget, meget sjældent, jeg tror aldrig, jeg har oplevet sådan en, hvad kan man sige, en i sin bedste alder, sådan i 60'erne, 70'erne, siger, vil du egentlig gerne snakke med min læge om det her? Hvad tænker du om det? Det har jeg faktisk aldrig haft nogen som helst, der har bestilt en tid til. Yes, der er spørgsmål herfra. Ja, og det er Anita Mink fra Frederiksberg igen. Der er jo det her med, hvem er det, der skal tale med patienten? Og i øjeblikket står der i Sundhedsstyrelsens vejledning i hvert fald, at det ansvaret ofte er den praktiserende læge, når patienten er udskrevet. Og igen kan vi komme i en i et problemstilling, der hedder jamen, P-dialyse, for eksempel, som du nævner, at det foregår i eget hjem, og hvem er det så, der har ansvaret for at tale med patienten? Er det nefrologisk afdeling, eller er det den praktiserende læge? Og der tror jeg, det er rigtig vigtigt, ligesom med recepterne, at det er ansvarspådragende at tale med patienten om de her ting. Vi skal altså tage ansvar for den behandling, eller den behandling, vi fravælger. Og det skal vi som læger, ikke kun som praktiserende læger,
men også som hospitalslæger, når vi har patienterne udlagt. Men i den situation, hvor der er flere indover, det kan være geriatrisk team, det kan være palliativ team, det kan være nefrologisk afdeling, fordi så der tænker jeg jo også vores opgave, for så mange har vi jo ikke i hver praksis, der er lige i den der underlige situation per læge, at man så må man jo også tage den dialog med den læge inde på afdelingen, og det er vel egentlig det, Sundhedsstyrelsen også lægger op til, at man skal gøre. Ikke? Altså så man faktisk har den dialog og siger, jamen her er der et eller andet her. Jeg tager den da ofte derfor og siger, jamen det her det, der helt, det kører da helt skævt. Bare fordi vi kan gøre det, så er det ikke sikkert, at vi skal gøre det. Ja, Hans Henrik Bylov, der er et spørgsmål herfra, eller et kommentar. Nej, det er endelig en kommentar. Jeg vil forfærdeligt gerne have, at vi fjernede et ord fra lægeordbogen, og det der hedder den. Hans Henrik, kan du tage mikrofonen lidt tættere på? Jeg kunne godt tænke mig, at vi fjernede det ord fra lægeordbogen, der hedder den vanskelige samtale. Fordi du spørger, hvorfor er det så svært for læger? Jamen, vi starter med at fortælle de yngre læger, at det her det er vanskeligt. Altså, vi går ikke ind og starter med at sige til dem, nu skal du ind og operere den vanskelige appendicit. Fordi så vil de jo ikke turde gå ind og foretage et forholdsvis simpelt indgreb. Og det er derfor, det hedder den vigtige samtale. Ordet, den vigtige samtale. Jeg har en kollega, som bruger ordet den nødvendige samtale, som det tit er på en intensiv afdeling. Så hvis vi tager ordene væk, så vil vi faktisk opleve også at tage frygten for samtalen væk. At det kan være utroligt givende. Det kan være et utroligt smukt forløb, når man snakker med folk om den sidste tid. Og at jeg har haft nogle fantastiske oplevelser ved at tale med folk omkring, hvordan den sidste tid skal forløbe. Så lad os få fjernet ordet den vanskelige samtale, så kunne det være, det bliver lidt nemmere for lægerne at snakke om det. Ja, det var en meget fin afsluttende kommentar. Nu trænger vi vist til lidt pause og lidt kaffe. Der er pause. Ja, giv en hånd til Bruno.